Start. Der. Holy shit, du er med tilbage. Nå, jeg troede sgu ikke, du ville komme. Ja, jeg ønsker, jeg siger det, men det troede jeg sgu ikke om dig. Troede ikke. Jeg troede sgu, du var blevet for god til os. Ja, lad os se skulder. Nej, det passer ikke til. Lad os se. Brystplader, der skal vi have fundet noget, der beskytter godt. Jetpacks. Nej, undskyld. Jeg kan ikke lade være. Der. Jeg tror, det er fint. Nu har vi næsten lavet et helt armortop. Jeg mangler bare lige en skriftbeskytter. Nå. Sådan der. Lad os hjælpe dem. Jeg er bange for, at de har behov for den. Fordi det er ikke sjovt. Det er sgu ikke sjovt at være dem. Nå, fuck. Nu glemte jeg starttiden igen. Drop det. Jeg giver sgu op. Ja. Jeg har prøvet den her mission før. Oh, fuck. Jeg må komme væk. Pissos. Det var lige lidt af mit liv, det der. Hvorfor det altid ender med at gå ud over mig? Satan shit der. Crap. Væk. Jeg holder mig lige på en lille smule sikker afstand her. Lige så snart vi lige har kæmpet os fri. Shit. Hvorfor det der bliver måske til mig, at jeg ikke kan bevæge mig? Det er så forbandet klamt. Er man nødt til livet? Okay, der kom lige skud igennem mig. Hvor logisk. Nej. Fuck. Jeg håber min general han holder hviler i fred. Nå, ja. Piss os. Nå. Retry. Fair nok. Nej, det kan vi så ikke. Bliver ved indtil vi kan missionen. Det er ikke hvor det ikke kan mission, det er bare. Ja.
Hey, hvorfor gør... Nej, gå væk! For helvede, bevæg dig! Nej, klappen dyr. Nej! Nej! Hvorfor fuck kan jeg ikke bevæge mig? Jeg bliver ved indtil jeg kan. Sådan er fucking bare det. Ved ikke lige hvad fuck det her problem er. Kom så. Shift, tak. Hvorfor det altid skal have sådan der slået over? Nej! Ja tak! Sådan der! Gå væk! Gå væk! Kammerater! Ikke efterlad mig! Jeg vil ikke dø! Jeg bliver ved med at blive sprunget i luften! Det gør ondt! Det sover mine følelser! Bogstaveligt talt. Det sover mine følelser. Hvorfor er det mig, der er skudmålet? Det kunne jeg godt tænke mig at vide. Det gør så forbandet ondt. Kom så. Ja. Nå. Klar mine kammerater den alle sammen. Nå, ja. Ja, Fuck it. What the fuck? Okay, jeg håber virkelig, jeg også kan se det her. What the hell? Nej. Åh, for satan. Nå, vi går lige hele vejen om igen, fordi det der, det var faktisk pænt godt sted. Jeg synes, at de der granater der, de holder til lidt. Oh my god. Oh my god. Nej. Kan jeg ikke dø? Ja, det er lidt. Nå, det er mit egne. Okay, jeg troede sgu, der var bomber, der følte efter mig. Okay, hvorfor kan jeg ikke gøre noget? Der kom den. Gå dog væk. Gå nu væk. Tak, jeg vil gerne have fat den her håndgranat, der ligger her. Og bare lige for det rene, jeg vidste ikke, at jeg lagde der. Så jeg kommer op for en tilfældighed, og ja, så finder jeg det der. Det er faktisk pænt imponerende, synes jeg selv. Drop it! Grenade! Boom. It. Lige nu ved. Lad mig nu ikke dø af det her shit. Ja! Dø! Perker dør! Perker! Woo! Ja, jeg blev bare ved med at flyve. Og ved. Woo!
det var så bare på tredje gang, jeg klarede det. Ej, okay, det er måske bare en lille smule humor. Og en lille smule epic. Når man egentlig taget tænker over det. Fuck et liv. Og du også lige tænker over det. Skal vi ikke lige hellere få gjort det der med de blå krydderi første omgang? Så kan vi rende ind efter den der batteri der, fordi det er faktisk pænt godt batteri. Batteri. Du ved, det er sgu batteri. Endnu en art, der virker. Yay! Vi bruger bare min vens design, fordi jeg gider ikke selv til at sidde og designe. Så vi går hen under den under... Ja. Friend. What the fuck? Har han ikke nogen designs? Oh my god. Oh, okay, han havde faktisk designs. Ja, hvorfor ikke? Og ved du hvad? Det var huset. Lad mig se. Her, der. Nej, der. Et observatorium. What the fuck, Oliver? Nej, jeg stjæler bare hans design. Ja. Der, okay. Det er bare nok fabrik at være. Okay. Jeg tænker... Lad os se. Hvis vi placerer den her. Og så er jeg placeret... Her. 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 Ej, fuck. Et hus meget. Ja, det vil skabe nok glæde, så... Nej, det gør vi ikke. Sådan der. Okay. Nu når vi har koloniseret den her verden her, så skal vi lige herover, fordi jeg vil gerne lige faktisk se, hvad det er, der er herover. Tærskjol. Der er ikke engang tærskjol. Fedt. Jeg havde den er blevet i allerede. Au. Det behøver ikke at ske. Au. Oh my god. Nå. What the fuck? En knogle? Eller, ja, hvad fuck det er, der så er. Nu er jeg så ikke sikker på, hvad jeg vil gøre herfra. Om jeg skal gå over til den her planet, der er her. Eller om jeg skal tage den her planet her, så tage de der to. Eller den der, som der faktisk også er i grøn. Jeg er ikke sikker. Det finder vi vel ud af i næste episode. Så, see you!